endnu en overtrækssko. Altså igen, alt i sort, så simpelt som muligt. Denne her er der dog lynlås i. Det er til regnværsdagene. Altså når det lige er lidt koldere, og man ved, det er regnvær hele dagen. Så jeg vil sige, også nu i slut april, når man går ind i maj, og så det sene efterår, hvor man ved, man får våde fødder en hel dag, der holder de altså godt. Altså, jeg kan ikke garantere, at man ikke får koldfødder, for det kan man ikke på noget tidspunkt, når man kører over 3-4 timer i hvert fald. Men de sidder der igen. Jeg går meget op i, at det sidder så tight og stramt som overhovedet muligt. Vindmodstand. Altså, det er jo en hver cykelrytters mareridt, når det sidder og flagrer. Så det er vigtigt for mig. Vandafvisende selvfølgelig til de gode regnværsdage.